Kammerater, må jeg ikke have lov til at benytte lejligheden til at have den store glæde og fornøjelse og præsentere jer alle sammen for vores nye tredje mester Knud, som tiltrådte i går aftes. Tiltrådte? Jeg blev sgu Shanghai. Det er jo skide ulovligt. Vil det sige, at maskinen har udvidet sit personale? Hvad skal det sige, Brogst? Det er budgettet aldeles ikke til. Det er os, der pukler. Selvom maskintelegraf kan være idiot. Hvad mener du med det, Brogst? Ja, jeg gider ikke diskutere, hvad jeg spiser. Jeg føler mig overbevist om, at de varme venskabsbånd, som har bundet os sammen i alle disse år... Du kan det saft sus, hvis der er været nok. Ja, Brogst, det kan de virkelig ikke tillade dem. Og derfor synes jeg, vi alle skal hæve vores glas og hilse på vores nye kollega, Knud, som sidder der, og ønsker ham rigtig hjertelig velbekomme her ombord på Marta.